Traditionen tro afholdes der igen i år det hyggelige Nyhavns julemarked i København. Der er åben fra fredag den 16. november til lørdag den 22. december. Der er gratis adgang. Til det siger formanden for Nyhavns Erhvervsforening, Ole Arbo. Ved julemarkedet i år i Nyhavn vil der være en del muligheder for nogle dejlige oplevelser. Der vil være 19 boder med mange dejlige forskellige ting, som man jo kan købe og supplere sine julegave-idéer med, plus mandelgaver og hvad man nu har at hygge sig med. Der er også mulighed for at komme ind i restauranterne og nyde nogle dejlige stykker mad. Der er julefrokoster. Og i selve husene er der jo, som jeg var inde på, der er både pelsværker, der er handsker og der er lædervarer, der er mange forskellige dejlige ting. Udover det har vi jo havnerundfarten. De fleste af bådene er overdækket. Der er ikke noget bedre end at opleve byen ude fra vandet. Så det ønsker vi også, at folk de benytter. Vi har også nissedrøs og et nisseorkester, som er her hver weekend i perioden, som jo er fra den 16. november til den 22. december. Velkommen til julemarkedet i Nyhavn.